Velkommen til kunstkalenderen. Hvorfor i alverden sidder hun med ryggen til? Ja, Hammershøi var ikke den eneste i den her periode, der malede kvinder og mænd med ryggen til. Men hvad går det ud på? I dag kigger vi ligesom over skulderen. Vi går bagom det rygvendte. Inden for kunsthistorien er det ikke uset, at nogen sidder med ryggen til. Og det er jo ikke, fordi de er uhøflige. Det er, fordi det skaber en spænding i billedet. I vores maleri kunne man også anlægge den anskuelse af grunden til, at hun er placeret lige præcis der, når med linjerne, at vi har nogle rette linjer, der går ind her, og så bliver de brudt af den bløde flade, som den rygvendte giver. Men i sådan en ren romantisk henseende, som jo også er i spil noget før, hvis man kigger på en tysk romantiker som Caspar David Friedrich, så arbejder han nu med det rygvendte. Og det giver en spænding, hvor man sådan tænker, hvad tænker han? Hvad er der i spil? Vi bliver ligesom suget ind i billedet. Vi forstyrrer ikke på nogen måde. Og det rygvendte er noget, som bliver undersøgt af Hammershøi ret grundigt, må man sige. De her to, det er ikke fordi, jeg har zoomet ind. Det er to forskellige arbejder. Og her kan man jo se, at det er linjerne, det er nakken, det er samspillet med det rygvendte og et bord, hvor der nærmest ingenting er andet end tåge. Man har fornemmelse af, at hvis det er en tepotte, så hælder hun kogende vand ned på bordet, og det emmer op. Og i samme undersøgelsesserie arbejder Hammershøi jo så her med at placere moren. Det er Frederikke Hammershøi her ved bordet, og lige pludselig er der mange ting på bordet. Men det er det der med, hvad kan det rygvendte? Og Hammershøi arbejder med det igen og igen. Og nogle gange kan det give et spil, hvor det rygvendte er i samarbejde med vinduet, jo spærret en lille smule inde. Og her kan vi faktisk ud af vinduet se noget ret tydelig natur. Men i og med, at vinduet er lukket, har man den her fornemmelse af inde og ude. Og det er jo det, vinduet ofte bliver brugt til. Flere andre danske kunstnere arbejder i den her periode med det rygvendte. Og det er jo blandt andet Anna Ancher eller Viggo Johansen. Så det er ikke enestående, men det er enestående det, som Hammershøi kan få ud af en komposition, hvor man siger, at det her mimer jo ikke en dagligdags fortielse. For det er jo sjældent, at man møder mennesker, som kigger direkte ind i en væg, samtidig med, at de bærer på et fad. Og dog. At Hammershøi har haft det rygvendte med lige fra starten, det kan vi se i det her værk. Det er fra en bagerbutik, og jeg vil sige, det er et lidt uheldigt tidspunkt at ankomme på i bagerbutikken. Der er godt nok ikke mange brød på hylden, og der er sådan noget deroppe, men det er jo fordi, at der er jo altid noget. Så på spørgsmålet om, hvorfor sidder man med ryggen til, så må man sige, at netop det rygvendte giver jo muligheden for, at vi kan læse nogle tanker ind, at det bliver et samspil med maleriet, at det bliver en form for dialog med os, det åbne billede. Og der er jo altid noget at snakke om. Der er aldrig ingenting.